ikke, det er lovligt, det der. Men du kan ikke holde det op. Ja, jeg er ret sikker på, at der kommer en melding på den der. Ja, det er jeg også. Det er jeg faktisk ret sikker på. Så finder vi den til... enten så kapper vi lige, eller så får vi lov at rulle den. Så rulle så bare træk i en stor skidesak. Ja. Det er noget. Ja, pisse flyver. Det er da ikke sikkert, at de kigger opad egentlig. Når der er blå, der er det helt godt. De fly kigger vel kun nedad, gør det ikke, når de skal lande? De er blå, de tænker, hvad fanden er det egentlig? Piloten, det kigger op. Garanteret for, at de har set det der. Ja, det har de. Hunder. Og de har bandet noget derinde. Ja, det har de. Det er lidt lave de unger. Så står der altså bare, det er så opstået start. Ja, det er Jeg tror ikke, man kan se det på skærmen. Ja, det går ind. Kom, flyver nu da. Den trækker godt op. Skynd dig lidt. Det var ikke det godt. De kommer ned, så sender det til politiet. Vi skal sgu da kun få folk. Vi kan ikke nu, når vi står og snakker den, ikke? Ja, det har været lige til YouTube. Jeg tror ikke engang, man kan se den på skærmen egentlig. Jamen, nu er vi også kommet ned til skolen. Den første. Hva? Nu er vi over. Hallo, jeg skal lukke bøger. Er der? Nu er den på skærmen. Når flyveren er længere nede end vores drager. Nå, nej, det er om søndagen, Dick. Afflyvning kun lørdag søndag. Det er en UFO. Vel, når det er uidentificeret halløjseobjekt. Ja. Du har fået den af mig. Er du ligeglad med den, Radio? Nej, vi kan jo sætte den op igen. Jeg vil gerne donere 500 liter, line fiskesnakker. Vi kan sætte den op i weekenden. Ja. Eller næste weekend. Ja, jeg gør det ret. Når folk bor med. Det er min fag. Vi kan jo spørge piloten, hvor højt op han var. Ja, så lige lægge en halv omgang til. Nej! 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 Ja, vi er rundt om nu. Nej!